Hej med dig. Jeg vil vise dig, hvordan man opretter artikler på vores hjemmeside. Alle brugere af klanen har mulighed for at oprette artikler på vores hjemmeside, og de her artikler de bliver også postet over på vores Facebook-side, som jeg vil opfordre dig til at synes godt om her. Fordi så får du også besked, når andre har skrevet artikler på vores hjemmeside. Det kan være, at du har idéer til, hvordan vi vinder en klankrig, eller det kan være, at du har fundet en ny god måde at opstille din by på, osv. osv. Hvis du har lyst, så er du velkommen til at skrive en artikel på vores hjemmeside. Det første, du skal gøre, det er selvfølgelig at oprette dig selv som bruger her ved at sige Create Account, eller du kan også vælge bare at bruge din Facebook-konto og sige Login med min Facebook-konto. Det næste, du så skal gøre, det er, at du skal sige til mig, at du vil gerne have skriverettigheder på siden, og mig kontakter du ved herunder kontakt og webmaster, og så skriver du, at jeg har oprettet en bruger med det brugernavn, og jeg vil gerne have skriverettigheder på siden. Så får du det i løbet af en dags tid. Det næste du så skal gøre, det er, at du skal oprette dig selv som bruger. Hvis du lægger mærke til her, så er det sidste menupunkt, det er diverse. Hvis du så, når du har fået de her skriverettigheder, når du så logger ind, så ser det sådan her ud. Nu har jeg lavet en bruger, der hedder ældretest user. Ham logger jeg lige ind med. Det er ikke fordi du behøver at være ældre for at skrive artikler. Du skal bare sige til mig, at du gerne vil skrive artikler, og samtidig skal du være medlem af vores klan. Når du så logger ind og har fået de her rettigheder, så har du et menupunkt her, der hedder Skriv artikel. Hvis du trykker på det, så kommer der sådan en lille mini-word frem her, hvor du kan give den en overskrift. Overskrift 987 kalder vi den bare nu. Og så skriver vi test her i teksten, hvor du skriver om vores klankampe, eller hvad ved jeg. Det næste du skal gøre, det er, at du skal rulle ned, og så skal du lige sætte et hak i den, der hedder Clash of Clans Danmark 2. Ved at sætte det hak her, det gør, at din artikel den bliver ryger over automatisk over på vores Facebook-side, og derved ryger den også ud til alle de klanmedlemmer, som har liket vores side på Facebook. Det næste du skal gøre, det er, at du skal lige gå ned og vælge kategorien COC Danmark 2. Og til sidst, så skal du lige sige fremhævet ja. Ved at sige fremhævet ja, det gør, at din artikel den ryger ud på forsiden som den øverste, og ligger der. Og der vil den ligge, indtil den bliver skubbet ud af andre nyere artikler. Det er de 3 nyeste artikler, der hele tiden bliver vist på forsiden. Det sidste du skal gøre, det er simpelthen bare lige at rulle op og sige gem her. Og så går der et lille øjeblik. Nu poster den din artikel på vores side, og samtidig poster den også over på vores Facebook-side. Så hvis vi ser forsiden her, så vil du kunne se din artikel her, og nedenunder der er så nogle andre testartikler, jeg også har lavet. Den ligger altså som øverst på vores forside nu, og venter på at blive skubbet ud af nogle nyere artikler. Samtidig ligger den så også over på vores Clash of Clans Danmark 2 Facebook-side, og nu ser det her lidt mærkeligt ud, fordi jeg er inde som administrator, men din artikel den vil ligge her, og det vil se ordentligt ud for en almindelig bruger. Så det var den måde, du skriver artikler på. Jeg håber, du vil benytte dig af det, og ellers så håber jeg også bare, at vi får nogle hyggelige timer sammen inde på Clash of Clans. Det var det hele. Hej for nu.